Pisco, kan du fortælle os, hvorfor det er, du gerne vil være træner, og måske endda på dansk? Ja, selvfølgelig. Jeg vil gerne være coach, fordi jeg elsker fodbold. Fodbold er min passion, så jeg synes, at jeg er færdig at spille fodbold, jeg vil være træner. Og hvad er det ved trænergerningen, som der tiltaler dig? Fordi jeg kan lære fremad til drengen. Hvilket trænerniveau er du på lige nu, og hvad vil du gerne opnå? Jeg er nu at læse UFAB. Jeg vil gerne træne i professional holdet, så jeg har brug for UEFA Pro, så jeg mangler 2 år til. Hvorfor tager du undervisning ved FA? Hvorfor jeg har spillet i England, og så fordi meget let i Spanien, fordi jeg kan lave min training online, så jeg er der for det. Hvem er dine træneridoler, hvis du har nogen? Jeg kan godt lide Marcelino fra Valencia. Og så Simeone fra Atletico Madrid, jeg synes det er meget godt, og selvfølgelig Guardiola. Du har trænet nogle unge talenter sammen med Morten og Elitesborg Fredericia. Hvordan har det været? Ja, det er godt. Jeg synes det er sjovt. Jeg kunne lide at træne drengen, og jeg synes FC Fredericia har meget godt nogle fodboldspillere. Har klubben hjulpet dig i din træneruddannelse? Ja, selvfølgelig. Det hjælper mig. Jeg er meget glad, fordi jeg kan træne her og så spille.